Jamen opmærksom. National klenodie er tilbage i Danmark, og det blev markeret i Kulturministeriet i dag. Med lov skal land bygges. Den ældste eksisterende udgave af Jyske Lov har i 300 år ligget i Sverige. Nu har Danmark så indgået en handel med Sverige, og de får nogle gamle svenske dokumenter retur. Til gengæld får Danmark Jyske Lov tilbage. Denne udgave er skrevet omkring år 1280. Det er kun 40 år efter, at Jyske Lov blev udstedt af kong Valdemars sejr. Det er den grundlæggende tekst i Danmarks rets og historie, og historie som stat og som samfund. Det er her, alle får den samme lov. Og med land skal lov bygges. Det er fundamentale tekster, der er fantastisk godt skrevet. Loven skal være til alle mands tarv. Det vil sige, at alle skal have gavn af den. Og det er alle er lige for loven. Så skal vi have sport.